gjort noget ud af, altså han har smidt nogle penge i det. Prøv at se. Det er fredag aften. Overalt i Danmark samles unge på gader og stræder. De viser deres biler frem og udfordrer hinanden til race. De første 2-3 sekunder, der knalder der hjertet bare løs. Og så noget som, jo længere du kommer ned af, og man kan se, at han ikke kommer foran dig, jo mere smiler du altså. Det giver et helt ekstremt kick, altså det gør. Hver uge bliver en ung mellem 18 og 24 år dræbt i trafikken. Trafikdrab er i dag den hyppigste dødsårsag for unge under 25 år. Indtil nu er over 250 mennesker blevet dræbt på de danske veje i år. Jeg har svært ved at acceptere, og jeg kan aldrig nogensinde tilgive ham. Jeg skal ikke køre flere mennesker ihjel i Ullerslev. Det skal han ikke. Du skal selvfølgelig tænke over det, du laver, men du lever også kun én gang. Det gør du så måske ikke, hvis du kører galt, vel? Det er fredag aften. Stefan og hans bror Sebastian er til Megameet i det centrale Esbjerg. Flere hundrede fartglade unge har sat hinanden stævne. De er her for at vise deres biler frem. På vejen må den almindelige trafik holde tilbage, mens de unge kører ræs gennem lyskrydset. 255 er der herinde på, og så 2XL med. Der er en ved siden af, han så jeg bare skulle i gas. Det er hurtigt. Det skal bare en lille sten til, eller bare en lille vindpust. Tag lidt for galt i ret. Så man også løg. Stefan fra Sønderjylland er en af de unge mænd, der har fart i blodet. Politiet har flere gange været efter ham. For et år siden blev han standset på en landevej. Det møde kostede ham kørekortet. Jeg blev startet med 145, så mistede mit kørekort. Du kunne se 10 km frem, det var bare lige vej i masser af plads. Der kom ingen dyr, der var solskin. Kan man da savle køre 145? Jeg har blevet lidt sol ham i BMW, hva'? Efter mødet med politiet er Stefan rasende. Han beslutter sig for, at han aldrig mere vil miste sit kørekort igen. Han køber en Golf VR6 med op mod 250 km i timen, kan den nemt køre fra politiet. Den der bare de dumme svin, og de skal fandme ikke klare til at stoppe mig igen. Så køjer der med sådan ved at sejse. 2,8 i. Med skarpe af knast og tiptoning og let med i lavt vejen. Nej, 260 hest, og så kunne det jo bare komme an, jo. Skal jeg lige give lidt gas her, eller hvad? Nej, nej. Vi har taget en BMW med 220 hest. Det, der drejer sig om, er, at det er hestekraft i forhold til kilo. Hvis du kører 7.500 omdrejninger i 5. gear. 262. Ja, for jeg har endnu på 255. Der har jeg stadigvæk nok gear. Hvis jeg kører, så er det en kilometer bag, hvor man kan se en blå blink. Det fik jeg klart at stoppe med. Det gør det ikke. Så giver det bare gas. Og når de først kan se, at man kører 200, så opgiver de med os sammen, fordi at de vil ikke sætte deres liv og spil for det, men det man gør jo. De kan heller ikke finde ud af at køre bil og politi. Men det er sjovt i Tyskland, for de kan køre i 240. Dansk politi, de stopper jo, så når man kommer af 200. I Tyskland, der blev det sgu ved. Helt indtil de kan se, at din bil flytter sig bare med. Ja, så er det fremme søgen. I Esbjerg vil Stefan også vise, hvor hurtigt han kan køre gennem lyskrydset. Men det er tæt på at gå galt, da en bil pludselig trækker ud foran ham. Stefan, han kan køre bil. Der er en anden idiot, han kører foran, mand. Det kilder i mave, og det kan fremme, og det er sjovt. Men det er farligt. Du falder fri. Ja, man falder sig fri, men du mister bare 2 kammerater i Porsche. Ja.
fik jo en gennemsnitsfart på 161,7. Videostrømmer Jan Sabro fra Færdselspolitiet oplever de unge mænds vilde kørsel hver eneste dag. Vi er i Randers. To unge mænd kører om kap. Med 160 km i timen sætter Jan Sabro efter dem med fuld udrykning. Det er en af de sager, jeg nok sjældent glemmer. Fordi det var sådan en, hvor man siger, at det går ravruskende galt. Det er ofte mænd under 25 år, der ender på politiets videofilm. De bliver taget for fart, hasarderede overhalinger og aggressiv kørsel. Der er ikke sammenhæng mellem deres opfattelse af, hvad faren er og hvad deres egne evner er. Det hænger simpelthen ikke sammen med virkeligheden. Endnu en ung mand. Han leger kylling, det vil sige kører bevidst i den modsatte side og retter først op i sidste øjeblik. Når vi er oppe og snakker sådan de helt grove sager, hvor der virkelig bliver kørt stærkt og lavet rigtig farlige ting, så er det unge mænd, vi har med at gøre. Et ung pars helt uskyldige gåtur i København endte i aftes i tragedie, da en 23-årig bilist tordnede gennem gaderne. Han 30. oktober 2004. To unge mænd kører om kap på Frederikssundsvej i Brønshøj. To bliver dræbt, og en kvinde mister sit ufødte barn. Den voldsomme ulykke fik politikerne på Christiansborg til at kræve strenge straffe for trafikdrab. Hensynsløse bilister, der sætter andres liv i fare, skal straffes hårdt. Sidste år trådte klippekortordningen i kraft. Det blev også muligt at idømme drabsmænd op til 8 års fængsel for særlig hensynsløs kørsel. Få måneder efter lovændringerne sker der endnu en dødsulykke, denne gang i Ullerslev på Fyn. På en stille villavej kører en 23-årig mand frontalt ind i en knallert med 90 km i timen. 17-årig Kasper er dræbt på stedet. Jeg har det da helvede til. Altså, jeg har det sådan, at jeg bliver mere arig, når jeg kommer op. Fordi at det, prøv at se, og han kommer der. De har kraftedeme over en kilometer kan se hinanden. Altså Kasper, han bliver ramt her ved resten cirka. Måske er han vel ikke det der, de kalder kylling, de unge mennesker, der ikke er ret kloge. Han kører altså en modsat side med 90 km i timen. Mig og min søn totalt ned. Helt over i modsat vejbanen. Så drøner de bare ind i ham, og så drøner han bare herover. Og så var det forbi. Jeg kan ikke forestille mig, at han har set den bil komme imod sig. Og bare ikke vidste, hvordan skal jeg undgå det. Fordi den har kørt måske sådan og slinger sådan her. Og så er den kørt den. Og han kan ikke vide, Kasper, om den så vil køre over i sin egen side igen. Eller om... Og det gør hun da vide. Altså prøv at tænke på, hvad har man den stakkelsdreng haft i tankerne ved at se sådan noget. Og sådan... skal man sgu ikke køre bil. 17-årig Kasper Navndrup Jensen var lige begyndt på teknisk skole i Odense. I familien var han den ældste af tre drenge. Han var verdens bedste dreng, og det ved jeg godt, det vil 9 ud af 10 sige, men folk, der kender min søn, ved det rigtigt. Eller kendt. Jeg skal op på graven hver eneste dag. Der sidder jeg som lige og summer lidt og tænker lidt og snakker lidt med ham på den måde, man nu kan snakke med ham. Antallet af trafikdrab er de seneste år faldet til det laveste antal nogensinde, men de forløbige tal for i år viser en tendens til, at de unge er involveret i en stigende andel af trafikdrabene. I år er 250 mennesker blevet dræbt på de danske veje. Allerede den 7. januar kører en 18-årig mand med høj fart ind i en modkørende bil. Den 18-årige og hans kammerat bliver dræbt. Fire andre bliver kvæstet. 12. februar. En 19-årig bliver dræbt, da han med høj fart mister kontrollen over sin bil. Hundredvis af unge samles hver fredag aften over hele landet på parkeringspladser og i øde industrikvarterer. Her viser de deres biler frem og udfordrer.